antallet af biler foran os ned til lyskrydset. Det er nummeret. Nej. Det kan godt være nummeret. Det kan jeg godt tage. Vil du tage det? Ja. Okay, den tager jeg lige. Okay, ud med os. Okay, vi er klar. Der er en bil. 2 biler. Og... Okay, jeg tror godt, vi kan gå. 3 biler. Tæller den 2 gange. 14, 15. 18 er 17. 18. Næste nummer blev 19. Nummeret blev simpelthen 19 biler fra vores bil langt væk.